Daniel Erik Ottsen er professor på Aarhus Universitet ved iNano og Institut for Molekylær Biologi og Genetik. Her forsker han i proteinmolekylers evne til at gå sammen og organisere sig selv i større strukturer, hvilket blandt andet har betydning for bekæmpelse af Alzheimer's og Parkinson's og andre neurodegenerative sygdomme. Daniel Erik Ottsen modtager Uddannelsesministeriets Vildforskpris, som uddeles hvert år til fremragende yngre forskere i international særklasse. Ja, det min forskning handler om, det er at se på proteiner og hvordan de er i stand til at organisere sig selv. Proteiner er jo nogle stoffer, som findes i alle celler, og de er normalt meget velopdragende, men de kan også klumpe sammen og danne nogle store aggregater, som vi kalder dem, som medfører sygdom. Og vi vil gerne undgå den proces, så vi på den måde kan holde folk sunde og raske. Men samtidig er det interessante ved proteiner, at de kan både opføre sig dårligt og skidt, at de kan også bruge den her evne til at selvorganisere, til at danne nogle nyttige strukturer, som vi måske kan bruge i mere nanoteknologiske sammenhæng til at designe sådan nogle smarte molekylære maskiner og ting i den retning. Så de her molekylære egenskaber er noget, som jeg er utrolig interesseret af at finde mere ud af og bruge alle mulige teknikker til at undersøge. Ja, det som er så godt for mig i min forskning, det er, at det forhåbentlig kan gøre en forskel. Det lyder som en kliché, men det er rent faktisk noget, som kan have betydning for folks helbred, hvis vi kan forstå de her molekylære ting, der finder sted, og bruge dem til at designe lægemidler, som kan forhindre det i at finde sted. Og at vi også kan faktisk lave nogle nyttige ting, som kan bruges, ikke bare for at gøre folk raske, men måske for at forbedre dagligdagen for almindelige mennesker. Og hvis vi kan koble vores sådan meget grundvidenskabelige forståelse med dagligdagen, så synes jeg virkelig, at vi er kommet langt. Jamen, jeg er utrolig glad for at modtage den her pris. Det er selvfølgelig en stor ære og en stor udmærkelse til den forskning, som bliver udført i min gruppe. Og jeg ser det som en mulighed for, at vi kan fortsætte det her arbejde. Ikke mindst fordi, at den her slags penge er noget, som vi kan bruge præcis som vi vil. Så jeg kan for eksempel ansætte nogle folk, som jeg gerne vil have til at lave noget arbejde, som jeg ellers ikke har penge til at bruge. Købe lidt apparatur, have lidt flere penge til at købe kemikalier osv. Det skal vi nok få brugt.